God søndag. Jeg fik lidt spist lidt. Solen og varmen kommer nu. Jeg skulle have været i bad i går. Så tænk på at komme i bad nu, få det overstået. Kom i bad og blive barberet. Og så kan jeg ligge og rode med det der spil senere. Så jeg kom sent op i dag, nærmest 9:30. Så skal jeg have noget rent tøj på. Så på den her farve, så kan man se, at jeg har skiftet. Altså jeg har mange t-shirts, nogle samme farve, så godt være, jeg er samme, hvad jeg har, så skiftet. Den her skal til vask. Så sat rene underbukser. Skal også tænke på at vaske en enkelt gang. Vask en gang i næste uge. Mit viskestykke er helt snasket. Så tror jeg, vi skal have et rent viskestykke. Også få vasket mit sengetøj. Så det er helt der tomat sov, så er muligt dejligt på. Vi skifter til et rent viskestykke. For det er til vask og vaske sov, så kan jeg komme ud på de shorts flere måneder så. Så der er tøj, jeg kan godt lave en lille vask her. Der er tøj. Fik fat på ned og kom mere. Det var bare hernede. Fik fat, og så er også en der i går, så en lille en. Så jeg har to af dem, så det skal jeg så også købe. Der er to tilbage af friske barberblad. Så når de bliver slidt, så gør det ondt, når man barberer sig, men det gør det efter. Man kan bære sig sådan 10-15 gange eller så. Eller 20 gange, det er jo så 10 uger eller så. Jeg barberer mig jo 2 gange om ugen cirka. Så det er jo så 20 uger. 25 uger jeg kan bruge sådan, men tiden går jo alligevel. Så det løber tør, de løber tør stille og roligt. Det er sådan nogle reserve, dem gemmer jeg som reserve, så lige jeg har nogle, der gør også med de her. Jeg vil gemme dem som reserve. Så vi skal købe der næste måned, skal købe nogle nye blade. Så jeg vil hoppe i bad. Ikke en lille anden her. Så jeg vil lige komme i bad nu, og så laver jeg en video bagefter, så kan jeg lige lægge og slappe af bagefter.